Helvede ordentligt bag. For helvede! Lortekrig! Forlær mig! Hold mig penge! Skytter. Okay. Jeg er grøntør. Det koster mig bolle mig hele tiden. Jeg får helvede sådan i røven af det. Det koster mig bare bolle mig. Hæst irriterende. Hold mig! Nej! Sut! For helvede! For satan! Jeg tror du slår mig! Fucking gangster, mand! Læg boks på kamera.